Hej skønne kvinder. Velkommen til Feminin Divine Yoga. Her kommer der en lille lytteøvelse. Det er en mindfulness øvelse. Start med at sætte dig godt til rette. Ret din ryg op, og du kan lige rulle skuldrene op mod ørerne og tilbage og ned. Så tag en indånding ned i maven. Og nu. Start med at rette din opmærksomhed til din krop. Mærk din krop. Mærk, hvordan din krop har det, når du sidder her. Og så ret din opmærksomhed til dine ører. Og så ret opmærksomheden til de lyde, du kan høre, når du sidder her og lytter. Der er nogle lyde, der er tæt på, og nogle, der er langt væk. Se om du kan favne alle lyde, du kan høre på en gang. Jo mere opmærksom du bliver på lydene, jo flere lyde vil der måske være. Bare bliv ved med at sidde her og lytte til lydene, lytte til verden. Nu skal du rette din opmærksomhed foran dig. Og nu skal du lytte til de lyde, der er foran dig. Hvilke lyde kan du høre foran dig? Tag en dyb indånding ned i maven. Og nu. Og så ret opmærksomheden tilbage ved dig. Hvilke lyde kan du høre bag ved dig? Og hvis der ikke er nogen lyde bag ved dig, så lyt til stilheden. Og tag en dyb indånding. Og nu. Og endnu en gang retter du opmærksomheden til dine ører. Og lytter til alle de lyde, du kan høre. Både lyde, der er foran dig og bag ved dig. Tag så en indånding ned i maven. Og nu. Du kan begynde at vippe lidt med dine tæer, bevæge dine fingre. Og når du er klar, kan du blinke øjnene åbne og komme tilbage her til din krop og til det rum, du er i. Det var en lille lyttemeditation, som er en klassisk mindfulness meditation. Det var alt for mig i aften. Så vil jeg ønske dig en rigtig skøn aften.